guys, vi har været sådan i Ja, Rema vi har og lige sådan været i Rema. genbrug lort. Og så Ej, så godt vi den fortælle. her ting, Ja, så hvor vi man kunne få købte gratis DVD'er. DVD'er og alt muligt lort. DVD'er. Må jeg starte med at lige give Ja. lort? Okay. Jeg gider ikke den der ting, fordi jeg vil bare gerne lade mig sådan. Ja, det gider jeg sgu da hænge ikke. op. Jeg synes, den er sådan, den er meget sej. Ja, så jeg får den her. køb Det er eller to. taget. Jeg har taget dem her. Og så har jeg taget den her i 2 til. Og så har jeg også etteren. Se ud. Ja, jeg har taget den her. Jeg synes, den er fucking fed. Og så har jeg taget en anden random en. Men lige, jeg skal lige åbne den. Jeg skal smide den her lort. Get it? Nej. Jeg synes, den er næsten sej. Jeg tog bare den her, fordi jeg føler, den er sådan meget få. Ja. Så det var vores lille haul, og Det så var I en der lille også haul. købt nogle snacks, okay? Og så har jeg taget nogle snacks, guys. Købt. Ja, jeg har ikke sjovt, bare roligt. Ja, det var også første sådan, I don't know. Men det er mine egne penge. Vi ses. Hej!